LMU det foregår på den herligste ø af dem alle. Den foregår på Amager. Det er på Kirkegårdsvej. LMU det er et godt sted at være. Det er et godt sted at møde nye mennesker. Vi er en meget blandet flok, der kommer. Det er typisk mange studerende, men også folk, der allerede er færdiguddannet. Mødes og spiser typisk aftensmad sammen. Jeg kommer i Amager LMU, fordi at det er et super fedt sted. Typisk LMU-aften, der bliver der sunget lovsang, der bliver snakket, der bliver bedt for hinanden. Der bliver holdt et oplæg om et eller andet, der kommer ind. Ja, altså vi har en taler til hver møde, og så vil taleren som regel sige, hvad han synes om det, og så vil der være mulighed for spørgsmål, som man ofte sidder med, kan man sige. Jeg synes, der er meget plads til spørgsmål og tvivl. Der er mange gange, hvor det er virkelig mange ting, man ikke kan forstå, som hvad der står i Bibelen for eksempel. Det er ikke et sted, hvor du bliver påduttet en hel masse, og du skal mene eller tro noget bestemt. Du kan komme, som du er. Hvis du ønsker at vide mere om Amager LMU, så gå ind på Google og skriv Amager LMU, og så finder du helt sikkert en masse interessant.